tror jeg, hvis jeg vender den her, ikke, og så er det en, der giver kage. Jeg har ingen våben. Med Scobies. Kun Iron Sights. Og jeg er på military base, og det her, det stopper. Jeg er færdig. Jeg er fucked, drenge og piger. Det er vist ikke så meget andet end det. Men jeg tænkte, at nu vil jeg lige prøve at optage det her. Det kan jo være, at det går godt. Det tror jeg bare ikke. Men så fik jeg en lille gennemgang af, hvad jeg har været igennem. Så jeg gennem halvdelen af landet i en bil, ved efter scope, og ikke fundet noget. Så det er sådan min verden til ud. Hvordan ser din ud? Please, kom med noget streamen ud. Hvor er jeg heldig. Hvor er jeg heldig. Så er det nu, boys. Håber, at det ikke kommer en sneaky beaver. Og har set det. Og mest ironisk er, at man lige været her, jo. Det gælder bare om at holde øje. Og ikke med stiv. Og her har jeg ikke noget med heller, det er rigtigt, ja. Generelt så er det ikke gået så godt for mig. Den her runde her, så lad os se om den der loot crate, der ikke lige kan hjælpe mig på vejen. Plus, jeg har heller ikke prøvet den nye gun endnu. Fucking knew it. Der er allerede nogen der. Vi spiller bare smart. Vi kan ikke hamle op med en sniper. Ikke på afstand i hvert fald. Og det er lige bag en crate. Okay. Jeg kan lidt her, boys. Sneaky, sneaky. Ej, nej, eller ikke noget. Det skal du ikke tænke på, baby. En sniper uden noget. En sniper uden sigt på. Fuck det. Videre. Stadig ikke nogen scopes. Eller hvad? Det var han bare døde. Fuck, nej. Det er så dumt det her. Der er ingen måde hvorpå jeg kan kæmpe dem på. Og ham der skød efter mig. Han døde. Let's see. Hvad har vi den der?
det er der også. Eller. Jeg ligger så meget ude i det åbne. Ej, ingen mulig. Hvor smed lige foran her. Er det seriøst? Så min plan er altså der, så hele vejen rundt om den anden side. Tror jeg ikke er død endnu. Utroligt, at jeg ikke har fundet en skåb endnu. Det er fandme mere utroligt. Oh shit. Ah. Jesus. Ja, jeg ved godt, at jeg lige løb længere, end jeg burde, men ja. Go, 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 go. Op til skrænten, op til skrænten, op til skrænten. Over skrænten, over skrænten. Husk at zigzag. Ha, okay. Det er ikke fedt for mig, det her. Ikke fedt. Fuck det, jeg løber. Et. 3, kross, 3, kross, kross, 3, kross. I need to survive. Oh shit. I pinned.
Okay. Hvis jeg bare kunne se nogen, så ville det fandme være fedt. Jeg ved, at der er nogen deroppe. Okay. Hvor er det nederen det her? De har bare snipers, så de sidder bare og skyder på hinanden fra højre og venstre, og jeg kan ikke se, at der rammer nogen. Det eneste, jeg kan håbe på, er, at det overlever. De kommer ind derom. Det ved jeg. Det kunne jeg sagtens med nogen bag ved mig. Så ved jeg, at han er derovre. Det vil sige, at de to, de kæmper mod hinanden i øjeblikket. Oh, hvor var det? Derovre. Endnu en bombe. Chicken dinner, boys. Og kæft, mand. Okay. Godt være, det ikke. Jeg har ikke nakket så mange. Men det var fucking intens.